Oh. It's cool. Definitely. Jeg prøver at få deres opmærksomhed over på mig i stedet for. Det ved jeg. Nå, det hjælper ikke noget. Fuck. Nå, så er det ikke så sjovt længere, hva'? Jeg kan lige tre kills. Fik du tre? Åh. Oh, det er rent navn, det er en af. Helt jo her, når det er der. Tak for spillet, vi ses. Ja, tak for spillet. Jeg håber, jeg kan finde noget heroppe. Men de står. Du lige tre af kort, dem nakker jeg lige. Jeg fik lige et hit squat.